Velkommen hos In-N-Out. Hos In-N-Out går det stærkt. Vi har altid travlt. Det er hele ideen bag In-N-Out. Vi vil være Danmarksmestre i logistik. Det hele starter i indkøbsafdelingen, hvor indkøbere er i daglig kontakt med hele verden, og vi er konstant på jagt efter nye varer, der kan være interessante for vores kunder. PT har vi mere end 16.000 varenumre, og antallet vokser konstant. Hver dag ankommer det ene læs efter det andet. Varerne bliver kontrolleret og stregkodemærket, så vi altid er 100% sikre på, hvor de enkelte varenumre er at finde. På vores 10.000 kvadratmeter store lager er der fuldstændig kontrol med ned til hvert eneste lille viskeleder. Med en utrolig præcision kan vi på få sekunder finde en hvilken som helst vare på lageret. Det hele er et spørgsmål om logistik. 100% sikkerhed for de rigtige varer til de rigtige kunder. Samme dag varen bestilles, er den på vej til kunden. Det drejer sig både om de varer, der leveres til butikkerne, og ordrer, der går direkte med følgeseddel til slutbrugeren. Samtidig afgår faktura til butikken. Fakturering foregår via vores interne server, hvor vi udover at holde styr på de mange varenumre, også kan klare jeres behov for bogholderi. En kompetent support via In-N-Out Services er blot en af de ydelser, der følger med i aftalen. Vi håber, denne video har givet dig et indtryk af, hvad vi laver her hos In-N-Out. Hos In-N-Out bliver du ikke blot kunde, du bliver ejer. Vi er nemlig til for din skyld. Alle vores kunder har lige vilkår. Ens lave priser, ingen skjulte rabatter, ingen hemmelige aftaler. In-N-Out er nemlig dig.